Hvor er bremsen? Det er den her, eller hvad? Ja. Altså, det der, det er motorcyklen, den du sidder ovenpå. Det er sædet, men... Og der, ja, ja, drej. Ja, men det kunne være smart nok, hvis du gad fortælle mig, hvordan jeg gjorde det her, for jeg har jo ligesom ikke kørt. Ja, så kigger du lige, hvad gear den står i. Det står i normal. Nej, det står i neutral. Det er da også normalt. Nej, det er da ikke normalt, så kommer man ingen vegne. Skal jeg så give... Men det er der, den skal stå, så det er rigtigt. Så pærer du den der ting derud med foden. Nej, lige pærer den ud. Ja. Giver du den lige et hug samtidig med, at du giver lidt gas? Er du klar? Ja, jeg er klar. Jeg venter kun på dig. Det du så gør nu, nu tager du din højre fod og sætter op, så du er klar til at bremse. Ja. Så sætter du i første gear med den anden fod, ved at trykke en frem på pedalen. Jeg kan ikke holde balance. Bare lige hurtigt klap den på. Okay, klar. Sådan. Så giver du ellers bare gas. Og så husker du at bremse med den der pedal der. Så du lige skal lige tage en tur på den. Bagud. Ja. Hvor er det? Det var du sgu da skide god til. Ja, det ved jeg sgu da godt. Hvad siger du? Ja, det ved jeg sgu da godt. Jeg skulle da ikke totalt i livet.